Nå, jeg vil lige vise jer det her med, hvordan man lægger et billede af noget, man tager ind i GeoGebra, ind i MatCat. Når man nu har lavet noget, så kan man jo markere det, og så kopiere det. Det gør man jo med Ctrl-Shift-C. Når man så skal sætte det ind i MatCat, så man går lige ind i MatCat. Så hvis man siger sæt ind, altså Ctrl-V, ikke? Så er det, den gør det der irriterende med, at den laver en eller anden kasse, som endelig er forkert. Den kan jeg lige slet, og der kommer ikke noget på, nemlig. Så måden, man skal gøre, det er, at man skal sætte ind ved at sætte ind som speciel. Altså, indsæt speciel. Det kan man gøre ved at højreklikke og sige indsæt speciel. Den er også herinde under indsæt speciel. Så højreklik, indsæt speciel. Og så skal man vælge den, der hedder device-uafhængig bitmap. Så får man nemlig billedet ordentligt ind. Og lige nu, mit billede, det er jo kæmpestort her, ikke? Så hvis nu jeg gerne vil have det mindre, så er det, at jeg kan tage fat ned i hjørnet, og så hive det ind af, sådan at den passer til min side. Lad nu være med at bruge det der med at hive kun i siden, for hvis jeg hiver kun i siden, nu gør jeg lige meget overdrevet, så er det, at den bliver sådan forvredet, ikke? Så hiv ned i hjørnet, så holder den fast i den opsætning, som det vindue, I har, så er siderne ligesom, den zoomer det ind på den rigtige måde. Jeg tror, jeg lige fortryd på Ctrl-Z. Okay, og fortryd, så fortryder den helt, og den sætter den ind. Så højreklik, indsæt speciel, og så den midterste, den der device-uafhængig bitmap. Hvis man bare sætter bitmap, så prøvede jeg bare. Så jeg ved faktisk ikke, om det kan lade sig gøre. Jo. Det er fint. Så det man skal åbenbart sørge for bare, at den er det der bitmap, når man sætter ind, ikke? Og så et andet fif, nu jeg lige har, ja. Det er det her med, at når man laver noget, hvor der er mål, hvor det er nogle mål, man sætter på, så kan det enten være en god idé at have koordinatsystemet med, som sådan en slags målestok, eller at man har målene på selve figuren. Hvis nu det bare mønstret, det drejer sig om, så er koordinatsystemet jo unødigt. Det ville det være i den her opgave, ikke?